95, 96. Om top kasse, hvor mange? 98. 98 og 99 er nok her. I hvert fald 99. Mange er 98. Jeg vil lige hente den der. Men der er sådan lidt logik i det nu. Det er så 70'erne, 80'erne, 90. Og så bliver det fra 2000 til 2009. Og så det der. Jeg vil lige se for sjov skyld, hvor meget mangler derfra. Det har jeg også skrevet ned her. Ja, 98, så mange faktisk en del for 90, jeg har de der mange lister. Det skal vi ikke, kigge på nu. Jeg har kun lavet fra 1970 til 1999, så mangler jo 2000 op. Og plus nedad også, så der er mange timers arbejde nu. Men lad os nu få noget mere op. Det er så for 2000 her. Til 2009. Det er så nok bare det her. Og 2002. Ja, det er 2002 her. Og vi har 2009 her. Den kan der komme herhen. Og 2008. Yes, 2008 og 2009 er her. Og en tom kurv. Så er det 2007. Og lige lægge herop. Og 2006. 2006 og 2007. Og hvor er 2000 så? 2000 og 2008. Der er det der. Det kan jeg ikke lige finde nu. Det er så heller ikke sikkert, at jeg har nogen fra 2000 og 2001. Så er så 2002 her. Det kan være, at jeg slet ikke har nogen fra 2000 og 2001. Og det er så fra 2010 til 2019. Dem har jeg ikke så mange af. Nå, der havde vi noget 2008. Nå, det er dublet det her. Dublet. Det er dublet. Dublet.
Jamen, så ved jeg ikke, hvor de er. Jeg vil sådan være træt nu. Men der er noget kommet op. Men jeg mangler så... Nå, det er det, jeg laver under. Nu glemte jeg det. Prøv så her, de ligger jo her. Det var det, jeg gjorde. Jeg lagde dem jo her. Det er 2012 op efter. 2010 og sådan noget. Nå, der har vi jo 2000 her. Det er så helt glemt, jo. De ligger jo her, jo. Yes, forfra igen her. Det er så 2000 her. Og 2001. Og 2001. Og 2002. Yes, har vi så 2003 her, der har vi ikke. Der mangler 2003, det ligger så her. 2003. Og jeg skal have 2004, jeg skal så danne. Det er det her, så skal det løftes ud igen 4-5. Yes, 2004. Og 2005. Det var meget lange af her. Yes, lad os få nogle 2006, kan vi lige lægge her. Oh. 6 og 2007 og så ned under der. Og 8 og 9 er her. Ja, yes, så passer det. Så skal vi have 2010 der. Må lægge det væk og her i. Tøj, 2011, 2010, det er også det hele den snak her, 2010 til tøj. Og så tror jeg simpelthen, det er den der, 13 og 14 ligger her, så lad os lige tjekke, 14, 2013, jamen der er det. 2013-14. Og så resten her. 15 op til 18. Jeg har kun til 2018. Jeg havde ikke et blad for at have købt, men det er blevet væk. Oh ja. Men nu skal vi have en pause, tror jeg. Yes. Og så kan der jo være nogle af de der kassetter her. Lad os putte dem op ovenpå os her. Der er de
der kassetter fra 50'erne. Lad os lige putte dem op. Nej, det svarer sig i 1950. Så er der 67, og der er også nogle, der er ældre her. Nej, der er noget sand for 60'erne her. 60 op, men jeg skal bruge en mere, fordi jeg har flere fra 50'erne. Jeg skal starte med det her. Nej, jeg skal bruge en kasset mere til den fra 50'erne. Det er 69 her. Yes, lad os starte med 69, 68, 67, og så skal bruge kasset mere til 50'erne herfra. Den er tom lige nu, og så er der to kassetter ekstra hæfter. Så er der to med ekstra hæfter. Yes. Altså det er 70'erne. 70, 1970, 79, 80, 89, 90, 99, 2000, 2009, 2018, så passer plus, så er der noget mere plads her. Til, jeg har nogle andre sand ekstra her. For 80'erne, 90'erne og sådan noget. Yes. Jeg tror, at videoen er splittet igen. Det er som om hele tiden, jeg brygger video den vej. Hele tiden, jeg filmer jo inden her. Yes, jeg skal lige have tår saft. Går man lige skal ordne det der. Det er dubletter. Det er sådan noget, det er dem, jeg skal give væk. Næse. Nej, selvfølgelig, hvis jeg havde en ekstra reol, kunne jeg jo stable dubletter. Kunne jeg stable dubletter op her. Det bliver en lang, varm weekend. Lad os lige blande en saft med her. Det var fint at kunne bare lidt over på de ting i weekenden, så det ikke bare ligger i store bunker. Det er en lad os putte vand i den her. Lad os tage en nylinge. Det kommer ikke noget vand i, når du mærker det. Så er der kun 6 saft tilbage.
Så, men der er sådan sagt til det meste af juli. Du må have købt noget billig kemikaliesaft. Og der kom meget i der. Du må have købt noget billig kemikaliesaft i Lille. Næste måned.